Jeg var på ferie med min veninde i Spanien, og så sendte min mor et link over Facebook til mig med en etterpony. Den sprang en lille lodret på, jeg ved ikke, 60 cm eller sådan noget. Det var ingenting. Videoen, den var 3 sekunder lang. Og så skulle min søster så have en pony, og så, ja, så kunne vi få den her med billigt. Og det valgte min mor så at gøre. Så da jeg kom hjem på ferie, så stod der en pony der. Og så gik jeg ellers bare i gang med at ride den, og den endte så med at gå 130 Grand Prix.